Skal det er lidt pinligt. Ja. Altså, vi har 3, og det er faktisk utroligt smukt, det må du sige det på. Ja, du skal bare vide, det er ikke noget, der hjælper ham. Værsgo. Bare ked af det hele i øjeblikket, tror du ikke? Og måske så har du også taget en lille smule hårdere på, end hun selv mener om. Tror du ikke det? Det glemmer jeg. Nej. Men hvad så? Skal vi sælge hende? Så kan vi bare lave en ny. Nej, det kan vi ikke. Okay. Og hvad siger du så? Okay. Spiser aldrig morgenmad. Nå, lige derovre. Der er et hegn her, så kommer man over der, så... Jeg husker, hvorfor vi gik her, og så kom han også. Og hvad laver du op om natten? Hvor? Så. Hvad er der sker? Så siger jeg. Gustav og Emil, Gustav måske? Cecilie Pag. Det var hans. Det kan også bare være, at de... Nej. Før at... Før alt hvad? Før det her. Ved det ikke? Nej, det har jeg ikke. Aldrig nogensinde. Aldrig nogensinde. Hold da op. Vi ser utrolig mange af dem. Skal jeg 2 af dem? Ja. Løbe kvalitet, hvor de ikke... Jo. Vi har da købt ind. Ja. Og det eneste, jeg kan tænke på, det er dig. Skal jeg ringe til ham? Ja. Nå, okay. Jeg laver lige noget med først, ikke? Okay. Ikke med batteri. Eller i aften, hvad med i aften? Ikke i aften, og hvad som helst. Jeg kan ikke finde ud af, hvad det er, vi laver, må jeg sige. Det kan jeg ikke. Rigtig mange gange, så skulle jeg sige, at det var sejt. Bettina. Hvad er der? Det er ikke noget. Jeg skal sove lidt. Hvis jeg havde vidst, at alt det her ville ske,